Ja, hvad er du? Hvad fanden er det der? Hvad er du for noget? Er du næsten? Det er en frossen lort. Godt, må vi se dig? Det er næsten på den. Skal du ud og køre? Ja, jeg skal fandme ud og køre. Må vi se, hvorfor det hedder glat is? Kan du lige prøve at køre? Nej, stop! Du skal falde. Fald. Så falder for helvede. Nej! Og derfor hedder det simpelthen næsten på glat is. Det var ikke ganske alligevel. Hvad? Det er næsten på glat is. Ja, hvad er du? Hvad fanden er det der? Hvad er du for noget? Er du næsten? Det er en frossen lort. Godt, må vi se dig? Det er næsten på den. Skal du ud og køre? Ja, jeg skal fandme ud og køre. Må vi se, hvorfor det hedder glat is? Kan du lige prøve at køre? Nej, stop! Du skal falde. Fald. Så falder for helvede. Nej! Og derfor hedder det simpelthen næsten på glat is. Det var ikke